og så Smukkepede komme. Smukkepede? Ja, I skal tale i skrigende halse 2, ikke? Det har jeg da overhovedet ikke tid til nu. Men du har selv lavet aftalen. Jamen, så må du da få mig til at holde op med at lave alle de aftaler. Jeg skal lave Kend dig i næste uge. Hej Pede, ved du hvad? Kan vi ikke tage det kort? Altså ultrakort? Jo. Ja. Jo, altså jeg sidder jo og skriver julekalender, og så lød det som om, at det haster med den skrigende hals 2, så nu har jeg simpelthen lagt det fra mig. Ved du hvad? Det er dejligt for dig, at du bare kan lægge tingene fra dig, men så heldig er jeg altså ikke. Men vil du ikke lave spillefilm nu? Pede, jeg har købt et sommerhus i Tisvilde. Nå, tillykke. Altså, hvis jeg rendte rundt og legede kunstner, så ville jeg ikke engang kunne købe kolonihavehus i Erlev. Nå nej, men altså hvis du hellere vil lave reklamefilm, så... Hellere? Altså hellere mig her og hellere mig der. Jeg har faste udgifter for 50.000 kroner om måneden efter skat. Det vil sige, at jeg skal tjene 120.000 kroner hver eneste måned. Hvis man er villig til at lave den slags arbejde, så er det jo også et udtryk for, at man fuldstændig har mistet overblikket, ikke?